Tak for det. Hold kæft, I ser godt ud. Øh, jeg vil ikke danse tja, tja tja Jeg vil ikke snakke om eksponentiel vækst. Jeg har ikke været ansat i DR. Jeg var heller ikke med i 1864. Jeg har... Det var jeg ikke. Jeg har en øh, erfaringsbaggrund fra en række jyske kommuner, blandt andet Herning. Nu er jeg i Horsens, jeg har været i Åben jeg har været i Vejle. Og øh, det er jo nogle af de øh, erfaringer derfra, jeg tager med her de næste 10 minutter, når jeg lige skal flyve ind og snakke om bibliotek som værdiskaber og øh, se det lokale bibliotek i den kommunale udvikling. Så jeg bliver i virkeligheden rigtig meget praktisk, konkret og kommer med nogle erfaringer herfra. Sådan er det lige. Vi laver sådan lidt øh, forventningsafstemning. Jeg giver fem eksempler på koblingen mellem det lokale bibliotek og den kommunale udvikling. Og den her kobling synes jeg er vigtig, fordi det er den, der i virkeligheden legitimerer det lokale, kommunale med streg under kommunale folkebibliotek, som jo skal håndtere og afspejle lokale behov og samtidig bidrage med bibliotekskompetencer og erfaringer fra første linje mødet med borgere og civilsamfund ind i den samlede kommunale opgavevaretagelse. Jeg er pragmatisk i forhold til bibliotekernes rolle og opgaver, og har det rigtig fint med en lovgivning, der på et opdateret grundlag definerer folkebibliotekernes grundlæggende formål og rolle, og formulerer visionen på nationalplanen. Samtidig er jeg blændende, virkelig blændende tilhænger af det kommunale selvstyre, hvor man lokalt afgør, hvordan man designer sine institutioner for at få mest mulig værdi for det samlede kommunale budget. Derfor så vil bibliotekerne jo udvikle sig forskelligt fra kommune til kommune, fordi særlige lokale forhold vil give biblioteket sin helt egen profil, betinget af kommunens evne og lyst til at identificere og høste synergier, kombineret med, det far, med de faglige kompetencer og styrkepositioner, som det lokale bibliotek rummer, for eksempel noget omkring beliggenhed, tilgængelighed, fysiske rammer, logistik, relationer og partnerskaber. Jeg har valgt at se nærmere på biblioteket som værdiskaber i forhold til fem ting, som jeg sagde. Trafik og puls, den digitale borger, sprog og læsning, sundhed og så det demokratiske rum. Det giver fem styks. Og når vi nu er i Herning i dag, og jeg kan se, at han er lige der. Han er klar til at hoppe op, hvis jeg siger noget forkert. Så øhm, handler det om bibliotek som trafikskaber. Indtil for få år siden, der lå Hernings hovedbibliotek pænt langt fra bymidten. Samtidig så er der seriøs ildsvind i bymidten. Butikker lukkede eller flyttede væk. Medicinen var en flytning af hovedbiblioteket ind på gågaden, og det var der jo rigtig mange af de tilstedeværende, som så med egne øjne i går, hvordan det egentlig så ud, og også kunne se, at operationen var lykkedes. Patienten har det strålende i dag. Jeg tror godt, man kan sige, at den her flytning, den handlede måske nok noget mindre om kulturpolitik, og meget mere om at give eller om at genstarte bymætten ved at tilføre bibliotekets store besøgstal og aktiviteter ud fra en helt enkel læresætning, nemlig hvor der er mange mennesker, der kommer der flere til. Biblioteket som trafikgenerator blev således tænkt ind i en byudviklingsstrategi. Alle de her mennesker, jeg ved faktisk ikke, jeg kan ikke helt finde ud af, er det 1.500 om dagen eller er det 2.000, det er i hvert fald rigtig, rigtig mange. De bruger jo ikke alene biblioteket. De bliver en del af byens puls, de skaber fortætning, liv og trængsel og omsætning, ikke mindst. Byen har vundet, borgerne har vundet, og biblioteket har faktisk også vundet. Super. Kinder ikke. Eksempel 2. Vi elsker den digitale borger, fordi en velfungerende offentlig sektor forudsætter, at borgerne selv løser en lang række opgaver. Men den mere eller mindre digitale borger elsker ikke nødvendigvis kommunen. Måske mangler borgeren baseret i digitale kompetencer eller forståelse for, hvordan samfundet egentlig fungerer. Tidligere opførte vi det nok som et generationsproblem. De unge de forstår ikke det der med, hvordan tingene er skruet sammen, men til gengæld så kan de freestyle på hvilket som helst device, de har lyst til. Og de ældre de forstår godt det der med selvangivelse og hvordan tingene hænger sammen, men kunne godt være lidt utryg ved alle det der digitale halvøje. Og hvad sker der, hvis man trykker på den tast og så videre og så videre. En helt sprit ny undersøgelse fra Ingeniørforeningen IDA viser, at så enkelt et billede er det nok i virkeligheden ikke. Det er simpelthen for nuanceret alene at kigge på de ældre og de unge. Der er faktisk flere udfordrede målgrupper. Bare for at nævne et par stykker, ufaglærte og selvstændige. Men der er flere end dem. Og vi skal jo selvfølgelig sørge for, som biblioteker, som kommune, som det offentlige, at have tilbud, som skaber læring og værdi for dem. Pointen er klar. Digitalisering og digital dannelse, det er ikke en one size fits all løsning. Der skal mere til. Så kommer der et konkret eksempel, ikke fra Herning, men nu går jeg til Horsens. Øh, der arbejder biblioteker og Borgerservice systematisk og koordineret tæt sammen om at ramme de unge, ramme dem på en god måde. Vi ved jo af erfaring, at det er afgørende, at vi skaber nogle tilbud, som opleves som vedkommende og relevante for den enkelte her og nu. Ikke i morgen eller i overmorgen. Det er her, vi har behov, det er her, der skal ske noget. Det gør vi i en tilbagevendende flyt hjemmefra kampagne i tæt samarbejde med de unge skole. Det vil sige, at der er en række aktører involveret her. Vi ved jo godt, når man skal flytte hjemmefra, især hvis man er sådan for eksempel en teenager eller der tæt på de 20, så er der nødvendigvis mange kontaktpunkter ind til det offentlige. Man skal lige det der nem idé, som man godt ved, man har, det skal man lige forstå at til at fungere. Man skal have søgt SU, man skal have styr på sit skattekort, man skal lave digital flytning og skifte læge digitalt skattekort, boligstøtte osv. Og vi oplever jo, at når de unge har et reelt behov, og indsatsen kobles til en helt konkret kontekst, så er de rent faktisk modtagelige for læring omkring det at kommunikere digitalt med det offentlige. Det vil sige, at det kan faktisk godt lade sig gøre. På den måde langtidsinvesterer vi ressourcer i de unge i sikker forventning om, at samfundet vinder på, at borgerne evner at agere i en digitaliseret verden. Vi tror på det. Nyt eksempel. Jeg bliver lige i Horsens, hvor biblioteket og den kommunale dagpleje samarbejder systematisk med sprogudvikling og læsning. Vi havde en brændende platform, som bestod i, at systematiske sprogvurderinger af de 0-2-årige børn viste, at vi lå under det ønskede niveau i Horsens Kommune. Efterfølgende så er dagplejere, pædagoger, bibliotekarer, sprogkonsulenter med flere med at udvikle et koncept, som har til formål at styrke og øge det der sprogniveau. Det er rent faktisk lykkedes gennem målrettet, vedvarende og disciplineret arbejde. Helt konkret, så foregår det på den måde, at dagplejen kommer med deres børn på biblioteket hver fjerde uge. Det er ikke noget, de kan gøre, hvis de har lyst. Det er faktisk obligatorisk. De skal gå på biblioteket hver fjerde uge med deres, med deres dagplejebørn. Tidligere så opfattede de biblioteket som et sted, hvor børnene kunne komme og lege og nu er bibliotekets funktion i langt højere grad defineret som et læringsrum, hvor det handler om at stimulere sproglig udvikling og læselyst. På programmet så indgår der mange forskellige former for sprogaktiviteter. Dialogisk læsning, sangleje, rim og rammes og musik, øh, teater osv. Jeg synes, det her det er en stjernefortælling om, hvordan kommunale aktører ved at pulje kompetencer og ressourcer kan opnå resultater, som de ellers aldrig ville komme i nærheden af. Og på den måde giver det jo en mega fed samfundsnyttig gevinst, synes jeg i hvert fald. En tilsvarende systematisk koordineret fælles indsats i forhold til læsning, det er man jo optaget af rigtig mange steder. Det kunne vi høre ufattelig mange gange i går. Nogle laver læsestrategier, DB arbejder for en national læsestrategi osv. Og vi kan selvfølgelig heller ikke stille acceptere, at børn bruger mindre tid på læsning end tidligere. Det er faktisk et samfundsproblem. Men der er også nogen, som har en opgave her. Og der må vi jo sige, at vi som kommunale aktører, biblioteker og skoler, sammen med forældrene, har en opgave, der handler om at skabe og vedligeholde forudsætningerne for at blive en god læser. Fordi læsning, det har enorm betydning for barnets sproglige udvikling og dannelse. Og ikke mindst muligheden for at tage en uddannelse og få et godt liv. Og et godt liv, det vil vi jo egentlig godt have alle sammen, tror jeg. Og det vil vi også rigtig gerne have vores børn og børnebørn for. Læsning. Det er hårdt arbejde. Det kræver masser af træning. Og ved man ikke, at der venter en gevinst, så er der faktisk en risiko for, at man giver op, at man lader dogenskaben sejre, og i stedet nøjes med overfladesurfing på YouTube og andre sociale medier. Vi skal stille krav. Vi skal motivere vedvarende for at skabe både læse lyst, men i høj grad også læse vilje. Og bibliotekerne skal være langt, langt mere ambitiøse i forhold til at blive en af børnenes foretrukne læsemotivatorer. Vi ligger jo faktisk ret langt nede på skalaen i forhold til, hvad, hvem det er, ungerne lader sig inspirere af og påvirke af. Nyt eksempel. Danskernes mentale trivsel er udfordret, og lidelser som stress, depression og angst er jo blevet folkesygdommen, som har store personlige og samfundsmæssige omkostninger. Da de traditionelle behandlingsmuligheder til sygnaden ikke er helt tilstrækkelige, så er der behov for at supplere de her øh, med indspil fra andre sektorer. Og det, som bibliotekerne kan i den sammenhæng, det er for eksempel at lave noget med guided fælleslæsning, hvor en gruppe af mennesker mødes omkring den sammenlittererede tekst, og samtaler, lytter og reflekterer over den. Fælleslæsningen styres af en bibliotekar, i hvert fald en faglig medarbejder, med kompetencer inden for litteratur og formidling og facilitering. Forskningen viser, at metoden, styrker den mentale trivsel og livskvalitet for deltagerne. I Midtjylland der bliver der arbejdet systematisk med metoden i et samarbejde mellem Aarhus Universitet, Læseforeningen Region Midtjylland, og så bibliotekerne i Viborg og Holstebro og Herning og i og Horsens. Det her det er jo i virkeligheden et indsats, en indsats på den der store palette, der handler om kultur på recept. Men der er til synes noget, der viser, at det virker. Sidste eksempel, og det er måske det, som, jeg, som nogen betragter som bibliotekets allerstærkeste kort, nemlig selve biblioteksrummet, som nogen vil sige er måske ikke det eneste, men et af, et af de få demokratiske rum, vi har tilbage i vores samfund. For uanset hvem du er, og uanset dit politiske ståsted, eller din saldo på bankkontoen, så har du legitim adgang til bibliotekets rum. Og det her demokratiske rum... Det har borgeren muligheden for at tage besiddelse til netop det lovlige formål, vedkommende er optaget af. Det kan være, at man kommer for at låne bøger. Det kan dele også være, at man kommer for at lave rigtig meget andet. Det er der heldigvis lavet undersøgelser af. Borgerne bruger biblioteket på uendelig mange måder og til vidt forskellige ting. Og på den måde så skaber den enkelte borger i virkeligheden sin egen helt personlige version af biblioteket. Samtidig med den her individualiserede brug af biblioteket, så ved vi også, at bibliotekerne lykkes med at samle mennesker omkring den samme interesse og på den måde understøtte, jeg ved ikke om det er lidt flot at sige dynamiske, men det er i hvert fald vedvarende eller midlertidige fællesskaber. Mere eller mindre formelle. Bibliotekerne er et af borgernes absolut foretrukne valg, når de bestemmer, hvor de vil tilbringe deres fritid. Og biblioteket er jo, hvad skal man sige, det er jo formelt kommunalt, men i virkeligheden, så ved vi godt, at det er brugerne, der reelt ejer biblioteksrummet. Og sådan må det være. De her kendskærninger kombineret med den decentrale bibliotek, eller den decentrale struktur, øh, som bibliotekerne har, gør biblioteket velegnet, som det hørte vi flere gange i går, og jeg synes, det er et meget godt begreb, det moderne forsamlingshus. Når kommunen vil møde borgerne og i dialoghøjde drøfte byudvikling, sundhedsstrategi og fritidsfaciliteter, eller når værdipolitiske emner som demokrati, ytringsfrihed og inklusion sættes på dagsordenen, så er biblioteket faktisk en skide god ramme for den øvelse. Og på den måde så udgør biblioteket en oplagt arena for demokratisk debat, samtidig med at samlingskraften i lokalsamfundet understøttes og stærke fællesskaber udvikles. Tak for ordet. Yeah.